Assalamu alaikum. Hej og velkommen til endnu en optagelse og endnu en ny kapitel, vi skal i gang med. Vi læser stadig op i Koranen. Vi er kommet til kapitlet, som omhandler det, der hedder byttet, Surat al-Anfal på arabisk. Ja, jeg læser op fra begyndelsen her. Og det lyder sådan, Bismillahirrahmanirrahim, i Allahs den nøjes, den barmhjertiges navn. Yas'alunaka anil anfali, qulil anfalu lillahi wal rasuli, fattaqullaha wa aslihu data bainikum, wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. De spørger dig om byttet i krigen. Sig, byttet tilhører Allah og sendebudet. Frygt derfor Allah og stift fred mellem jer selv og adlyd Allah og hans sendebud. Hvis I er troende. Innama al-mu'minun alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sande troende er alene de, hvis hjertet skælver, når Allahs navn nævnes. Når hans tegn forelæses dem, forøger det deres tro. Og de sætter deres lid til deres herre. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. De som holder bøn og giver ud af det, vi har forsynet dem med. Ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Sådanne er de sande troende, for dem er der rangtrin hos deres herre og tilgivelse og en ærfuld forsyning. Kama akhrajaka rabbuka min baytika bil haqqi wa inna fariqan min al mu'minina lakarihun. Sådan er det, fordi din herre bragte dig ud af dit hus i en retfærdig sag, og se, en del af de troende var uvillige til at kæmpe. Yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyana ka'annama yusaquna إلى الموت وهم ينظرون. De strides med dig om det retfærdige i at kæmpe, efter at det stod dem klart, at de så at de så at sige blev drevet i døden, mens de selv så til. Det var det for nu. På gensyn.